Og velkommen til en ganske særlig begivenhed her i Kongens Have under Copenhagen Jazz Festival 2019. Vi hylder en mand, en myte, et menneske, som ikke er her længere desværre. Han gik bort i marts. Men i dag skal vi hylde hans minde. Og det er hans næreste venner, hans næreste musikalske venner, som står for denne særlige hyldest, som vi har valgt at kalde Fatman Forever. I ved alle, hvem det er, vi snakker om, selvfølgelig. Der tager godt imod Jacob Buchanan.